Hej, Toren. Hej. Hej, Jan. Godt at se dig. Jo, lige måde du. Så får I den her. Sorggrupper er kun for folk uden venner og familie. Det er jeg ikke enig i. Nej. Jeg har jo brugt sorggruppen på en anden måde, end jeg har brugt mine venner og familie til. Selvom man har venner og familie, så er det noget helt andet at komme i en sorggruppe. Fordi du behøver ikke være bange for at gøre de andre ked af det. Nej, lige præcis. Og jeg har også brug for at komme af med noget til nogle andre, som ikke er hverken min mand, eller min familie, eller mine venner for den sags skyld. Jeg har både venner og familie, men jeg alligevel gik i en sorggruppe. Jeg synes, jeg vil have nogle andre at snakke med en lige familie og venner. Der kan jo komme lidt andre inputs, og så også samtidig, man er i samme situation med dem, man sidder sammen med i sorggruppen. Ja. Det er bedre at tale med en psykolog, end at gå i sorggruppe. En psykolog og en sorggruppe kan mange forskellige ting, og jeg har faktisk gjort begge ting. Altså en psykolog kan jo hjælpe dig med nogle problemer, hvor en sorggruppe mere kan støtte dig i de problemer, man har. Jeg synes, det er rigtig rart for, at man kan spejle sig i, hvordan andre har det i deres sorg. Jeg synes, det er det der rum, det giver, hvor du kan være i sorgen og dele sorgen med nogen og hjælpe andre i sorgen. Og opleve også, hold op, jeg er ikke den eneste, der sidder med de her følelser. Der bliver grædt meget i en sorggruppe. Jeg vil sige, at det bliver grædt, men der bliver også grinet. Ja, det gør der. Når man sidder en flok mennesker i samme situation, er det jo ingen skam at vise de samme følelser. Nogle græder let, nogle har ikke behov for at græde så meget, og der er jo ikke noget galt i det. Nej. Men det er ikke et langt grædeforløb overhovedet. Sorggruppe er for ældre mennesker. Altså, Det tænker jeg ikke, der. altså jeg er ikke så gammel. Så. Det er i hvert fald ikke korrekt. Det er for alle. Det er for alle. Det er for alle. Ja. Børn og unge kan jo også have sorg. Det, der bare er godt ved det her sted, vi har gået, det er jo, at de deler det op i alder. Ja. Så det nogenlunde matcher den alder, man selv Lige kommer med. Sorggrupper får folk til at holde fast i sorgen. Det kunne man godt have den opfattelse af, og det hører jeg jo desværre mange gange, når folk siger, at du kan da ikke ved med at komme i en sorggruppe. Nej, det er det heller ikke mere. Nu er det blevet en gruppe af, kan man sige, venner, som mødes på tværs af alle andre ting. Nemlig på grund af, at man har været i samme situation og har mistet. Men det er netop det modsatte. Det er for at slippe og holde fast i snoren. Det er for at give slip. Jeg synes ikke, at vi holder fast i sorgen. Men jeg synes faktisk, at i min gruppe, der har vi været rigtig gode til at holde fast i livet. Men jeg synes ikke, jeg holder fast i sorgen som sådan, fordi jeg gør det jo, fordi jeg gerne vil blive bedre til at arbejde med min sorg. Holde fast i sorgen, det vil vel sige, at så står man i stampe, ikke også? Det er jo ikke det gør jeg, nej. Det føler jeg heller ikke, at sorggrupper gør, at man står i stampe. Men det er rigtigt, de kan godt holde en fast i sorgen på den positive måde. Jeg vil rigtig gerne være rigtig god til at mindes min mor, uden at skulle være ked af det og græde. I en sorggruppe får man et trygt, styrkende fællesskab med andre. Det har jeg i hvert fald fået. Ja, den er jo spot on. Det er et trygt sted, der styrker os. Jeg føler mig tryg, enormt tryg, når jeg er sammen med de her mennesker. Også efter meget få gange. Første gang tænker jeg tit, der er sådan lidt anspændthed, men allerede anden gang tænker jeg mange gange, de løsner op. Det gør det. Det trygge rum starter jo allerede ved sådan en intro-samtale, man har med en vejleder herude, hvor du bare tager imod en i åbne arme. Ja, med streg under. Det kan næsten ikke siges bedre. At man får et styrkende fællesskab, betyder jo også, at man har nemmere ved at leve videre. For selvfølgelig skal man leve. Der er jo for mange heldigvis et langt liv bagefter, som skal leves. Og det får man en nemmere indgang til.